Hej, i dag der skal vi simpelthen hente nok min drømmemaskine og dem alle sammen. Lige knapperne op i hvert fald. Deromkring. Vi skal hente en Aprilia SX50 Factory. Jeg glæder mig til så meget. Det er lige aften før det her. Og jeg har lige gjort nogle reb klar. Vi skal køre i lige lidt over 4 timer. Fra Silkeborg til København. Og så fra København til Silkeborg igen. Cirka 8-9 timer i alt. Og med trailer. Det vil sige med maks 100 km i timen eller den der 90. Totalt hyggeligt. Det bliver pisse godt, og jeg tænker egentlig bare, at jeg vender tilbage i morgen, når vi er på farten og på vej til Copenhagen eller Kastrup, hvor vi skal hente den. Så vi ses i morgen. Så vi skulle til over broen her, men det ser lidt ud til, at vi ikke rigtig kan komme det, fordi at det blæser så meget i dag, åbenbart. Så der står, at fucking køretøjer med trailer og alt muligt under 750 kilo ikke må komme over broen. Nå, men vi prøver lige at finde ud af et eller andet. Det bliver bare før det her. Jeg har fået Apriliaen hjem, simpelthen, og jeg er endelykkelig. Hold kæft, den er fed. Der er stadigvæk lige nogle få ting, som jeg gerne lige vil have lavet, og det er blandt andet, at batteriet det er stået af, har jeg set, og det var der, displayet her, det lyste ikke, når man drejede nøglen, men det er fordi batteriet er stået af, og så vil jeg gerne have pillet. Det er klistermærke af, og så skal den ellers bare herinde gøres helt 100% ren, og så på et tidspunkt vil jeg enten have malet den her udstødning, eller se om jeg kan få poleret den op. Jeg tvivler på det. Så vil jeg gerne have en styrpude fra Voka her. Pisse fed. I skal selvfølgelig heller ikke snydes for en lille kørevlog, så den kommer her. Så skal vi lige ud og køre en tur på Aprilaen, fordi jeg lige vil vise jer sådan lidt mere om den, eller bare lige vise en køretur. Jeg er ude at køre en kort tur på den, eller kort. Jeg har været ude at køre en tur, som egentlig var okay lang.
Nå. Men jeg har måske sikkert mange spørgsmål til den. Jeg vil lige prøve at besvare nogle af dem, som jeg måske har. Nogle af dem er nok allerede nu og tænker, hold kæft, en rusten udstødning. Jeg er fuldstændig enig, og jeg hader det. Der bliver købt ny, jeg tror det bliver Leo Vince eller Ganelli. Fordi en original udstødning sådan her koster 7.000, og det tror jeg lige, det er ikke noget for mig. Det behøver jeg ikke at bruge så mange penge på. Jeg er skideglad for den, den kører pissegodt i alle gearne. Ja, jeg ved, hvad fanden er der mere at sige? Den er fra 2018 af og har gået de der 6.000, hvad har den gået? 6.700? 6.778, det har den gået. Pisse flot og velholdt. Den har ekstremt lidt rust. Har ikke meget lidt herinde. Du ved, den er lige blevet beskidt, fordi jeg kører lidt på den. Men, og så har den jo selvfølgelig udstødning og lidt herinde på sylle. Men ellers, så synes jeg egentlig, den er ret lækker. Så den her kommer jeg nok til at se et par kørevlogs på her til sommer. Nu når vejret begynder at blive lidt mere lækkert. Det begynder at nærme sig lidt nu. Nu kan man da køre med arbejdshandsker, uden det er helt forfærdeligt. Skriv hvad I synes om den her nede i kommentaren. Så vil jeg prøve at tage det til mig. Men ja, lige nu der er den jo standard med en, hvad fanden hedder det? Med en Yasuni Racing udstødning. Ja. Både forrør og selve lydpot og sådan noget. Så den larmer lidt lige nu. Og den kører 60, ellers er der ingenting andet lavt ved den. I selve motoren har jeg fået at vide, at den er helt standard og original. Så den kører lige i de der 60, når man presser den, og så begynder den at begrænse. Ja, det er vel det. Det tænker jeg. Det er løgn. Hold da kæft. Jeg tror ikke, de stopper mig. Jeg synes lige, jeg kunne se, at den har blink betaget. Hvad synes du om den her Aprilla her? Skriv det i kommentaren. Og ellers så siger jeg tusind tak, fordi I har set med. Glæder til nogle flere kørevlogs og write-off på den her. Vi ses bare i næste video.